hvis man skulle være uheldig at ryge i vandet, så er det jo faktisk meget rart at kunne ses. Det er rigtigt. Og nu er du rimelig sort her. Det er ikke til at ryge i vandet med der. Men, der er en lille gul kant. Ja. Men der er en gul kant. Men ruller du hætten ud, ligesom Anders har gjort, vi kan være, vi lige skal dreje dig, Anders, så vil man se sådan en god gul hætte også på alle sejlerjakkerne. Nå ja, det er fordi min er ude. Er den gul? Den er gul. Den er helt gul. Den går faktisk i et med din hudfarve. Men så er næsevarmeren på. Så er du peget godt ind. Så er du bare klar. Ja, men du har ret. Altså, hvis vi kigger logoer, alt andet her, det er jo lavet i reflekterende materiale, så der er noget, som man kan se. Men vi har da ofte kunder, der kommer og siger, det giver da ikke mening at købe et sort eller blåt tæt. Hvis vi nu ryger vandet, jamen der er jo ingen, der finder os. Og derfor så er der mange, der vælger nogle af de andre farver, som vi har sådan gode skrine.